Jamen, vi vil lige give en lille rundvisning af vores lumbermill her i Lumber Tycoon 2. Nu er vi langt om længe blevet færdige, og vi har lovet flere, vi vil vise den frem, så det har vi tænkt os at gøre nu. Som I kan se her, så har vi fået lavet fint skilt, og hallen er blevet fint færdig, og vi har fået bygget husene hele. Så nu regner vi med lige at gå en lille rundtur, så I kan se, hvordan og hvad vi har lavet her. Det hernede, det er vores loading area. Det er der, hvor man kan putte tingene på lastbiler. Der kan man skifte diverse ting og sager her ved at lukke ned, så det kan komme ned på bilerne. Og bilerne de kan så blive bakket ind i de her båse her og blive låst fast, fordi vi havde nogle problemer med, at de jumpede rundt, når de blev læsset på med træ. Så vi har lavet sådan nogle klapper, der kan holde dem fast. Hvis vi fortsætter ned i den anden ende hernede, det er så her de to savværker, de er, eller to af vores savværker, hvor der er save lavet til at tilpasse i forskellige størrelser. Hvis stykkerne var for tykke, så var vi nødt til at bruge den sav herover, og hvis de var for lange, så bruger vi den sav herover. Men det er jo så det område her, vi kører træet ind, når det kommer ud fra marken, ja, man så kan sige. Det her det er så vores sidste nye savværk, som så kan tage de helt lange stykker, og der er så lavet en sav her, der kan tilpasse dem til det. Med fin målepinde i gulvet. Jeps, ja, vi har lavet målepinde over det hele. Så man har en idé om, hvor lange de skal være. Deroppe, det er vores sorteringssystem. Det er alt efter, hvad træ man kører. Det er jo, så man kan dele det ned i de forskellige båse i tilpas størrelser. Og de kan så skiftes alle sammen deroppe, som man nu har brug for. Vores lille kontor. Med alt overskydende, vi har tilbage efter, vi har bygget. Og her forresten, lyset. Vi er nødt til lige at vise lyset. Ja. Vores flotte lys, som rent faktisk virker hele vejen rundt. Og som tog rigtig lang tid at lave. Ja, det tog rigtig lang tid at lave. Ja, der har vi så vores automatiserede sav. Den er lavet til at skære, hvis der kommer lange klodser igennem. Og vi så synes, at der skal fyldes op i kasserne, så kan vi tage de lange klodser og køre herop igennem. Og så bliver de så automatisk gået ud i de stykker der, og så kører videre om og falder ned i posen. Genialt nok, så fandt Henrik lige ud af at bruge noget ledning til at få dem til at gå lige på båndet, så de rammer pladen korrekt. Ja, fordi ellers så havnede de skævt og gik skråt på, og det var noget rod, så det klarede det sådan nogenlunde. Det er så vores område med de lange stykker. De bliver lagt herud. Jeg lavede lidt som, at det skulle forestille en trælast selvfølgelig, så man kan køre ind og hente træ og gøre hvad. Der er selvfølgelig også sav, som man kan tilpasse i størrelsen. Det var den sav, vi brugte til at save alt træet, vi skulle bruge til huset. Så. Og der er savet mange stykker. Der er savet rigtig mange stykker, ja. Og det er så vores hus. Det er her alle mine ansatte, de bor, inklusive mig selv. Vi ville egentlig have lavet med almindelig belysning, men de små lamper og sådan noget der, de gav simpelthen ikke lys nok, så derfor så har vi valgt at sætte lysstofrør op i loftet. Vores lille køkken, vores stue, med fjernsyn. Badeværelse. Så kan vi tage første salen. Lidt i gang her. Hvem var det, der havde det grønne værelse? Og mig. Det var moren, der havde det grønne værelse. Det var mormor. Og det røde værelse, det er Rinus. Ja, det er mit værelse. Jeg skal lige sige, det er Rinus, der har designet hele huset faktisk. Og sat tingene op og lavet de møbler, der ikke lige er som møbler normalt. Det her, det er mit og Mimiks værelse. Hun er så ikke lige på nu, men hun har hjulpet en hel del med at hente træ også. Med spillets mest besværlige gulv. Ja, lige præcis. Der blev spurgt, hvad farve gulv hun ville have i vores værelse, og det skulle være blot koste, hvad det ville. Så
vi måtte hente noget blåt træ. Og så helt op på toppen op, der har vi så et gæsteværelse Og et lille kontor, og et lille kontor, ja. som er ret hyggeligt, må jeg selv sige. Ja, det er en hyggelig lille, nærmest næsten kvistlejlighed. Mm-hmm. Det skulle bare have været et pulterkammer, men vi blev enige om, at det nok ville være pænere at lave det om til det værelse. Så. Men det var en hurtig gennemgang af vores lille område her. Nu er vi så også ved at være godt og grundigt trætte af Lumbermill Tycoon, så Så Det det har- bliver noget andet det har en kostet anden gang. blod, sved og tårer, og mange ture og mange timer. Så. Og mange frustrationer. Især Men- over den skide båd. Ja, absolut. Især færgen derude, der har været rigtig meget lag. Det er jo så... Det er vi så måske selv lidt skyld i, når vi har bygget så meget. Så er lastbilen på plads. Trækker du lige i håndtaget, mor? Yes, sådan. Og så Så er er den klar til lastbilen at blive fyldt løsladt. op. Kan vi jo lige prøve at smide et stykke træ på nede for enden, så man kan se, hvad der rent faktisk sker. Nu går lige en tilfældig en her. Så vi antager lige, den er kommet igennem saven her. Bum. Det, som var et must, det var, at der skulle være ramper hen til forbi ladet, fordi det er mega irriterende at stå nede ved siden af lastbilen, når man skal pakke det. Det er meget nemmere, hvis man står i samme højde. Yep. Og så er den faktisk klar til at køre. Eller, ja, hvis man skulle sælge det. Det gider vi Ja. ikke. Nej, vi har ikke brug for at køre mere nu. Jeg har skubbet den derind jo. Bilerne kan nogle gange gøre det, har jeg fundet ud af. Så må vi lige hente en bil. Jeg henter lige en Jeep. En Jeep. Hvad kører det for jer? Karina, det... Wow. Det kan høre det ikke gør. Hvad laver du? Hvad sker der for jeepen? Helt ærligt. Hvad skal du... Og Hov, Hvor blev den og ville jeg bare ønske, at jeg kunne se det der, vel? Prøv lige at se, hvor jeg havnede hen. ja. Jeg fornemmer, at jeg har et problem. Ja, der er. Mor, kom og hjælp. Kan du tørres? Ja, det tror jeg skal. Henrik, hvad laver du? Og skal vi ikke lige købe nogle vinduer først? Nå, jeg tænkte. Det var skal jo vise mig tilbage. Må jeg også med? Ja. Lidt at skubbe på min bil baglæns. Hvordan gør du det? Jeg står stille. Hold op. Jeg kan ikke. Eller hvad den bil her flyver af helvede til. Danser breakdance på ladet lidt der. For mest står jeg stille. Hey, du skal ikke køre mig ned. Henrik, jeg ved ikke, hvad du laver, men du kører ret dårligt. Jeg håber, du optager det der. Men jeg tror ikke, det står ser bare lige så stille sjovt ud midt på i min det skærm, hele. som det gør på jeres. Lige du kører i cirkler. Ja, Jeg det står gør du. bare og skubber sig frem og tilbage på ladet, og hver gang jeg drejer, så banker de ind i bagagerummet, og så hopper Jeg min bil. står lige så stille. Ja, det gør jeg også. Jeg står Nu kan jeg få lov der at køre. står og fiser rundt. Og I følger Lige bare nu med, eller hænger hvad? hun, Ja, ja. ja. I Lige nu står hænger så hun bag ved uden bilen. for bagklappen.
Wow. Okay, det er bare i orden. Hvad?